Det vigtigste af alle kristne skrifter, det er Johannes evangeliet, det er det blevet betragtet som gennem tiden i hvert fald, og det begynder med ordene, i begyndelsen var Logos, det vil sige fornuften. Og fornuften var Gud, og fornuften blev kød og tog bolig blandt os. Alt blev skabt af fornuften, og uden den blev intet skabt af det, som er til. Det er de første ord i Johannes evangeliet. Gud er fornuftig og troværdig. Og ved at mennesket gives en metafysisk bopæl, sættes det i absolut forstand frit i verden. Fri til at bruge sin logos, sin rationalitet. Derved består menneskets gudbilledighed. Ved at mennesket på denne vis guddommeliggøres, derved vendes forholdet mellem individ og samfund på hovedet i forhold til hedenskabet. Individet og familien er det evige, mens samfundet er det arbitrære og midlertidige og tilfældige. Kristendommen skaber derved minimalstaten i modsætning til den altid totalitære hedenskab. I hedenskabet er individet og familien til for fællesskabets skyld. I kristenheden er staten alene til for individets og familiens skyld. Familien er en skabelsesordning, hvorimod staten er noget midlertidigt, som blot skal holde synden i ave i den faldende verden. Kristendommen skaber derved staten, hvor også herskeren er bundet af loven og af det folkelige fællesskab. Kristendommen skabte derved den folkelige nationalstat med sammenhængskraft, retssikkerhed og lighed for loven. Og ikke mindst skabte kristendommen den lineære tid, og er derved selve mulighedsbetingelsen for ideen om stadige teknologiske og økonomiske fremskridt. Alle disse ting, som jo selvfølgelig først efterhånden trængte igennem den almindelige mentalitet, gjorde tiden, især tiden i Vesterlandet mellem år 800 og år 1100, det vil sige perioden, hvor kristendommen for alvor havde slået rod, til formentlig den periode i verdenshistorien med den hurtigste teknologiske udvikling og den største velstandsmæssige fremgang, man nogensinde har set. Selv en Aristoteles benægtede enhver mulighed for erkendelsesmæssig fremskridt, men for os er fremtiden jo altid lineær og åben. Siden middelalderen har vi levet af frugterne af det træ, som dengang blev plantet. Vi har levet af renterne af den hovedstol, som dengang blev opbygget. Og frem til cirka år 1870 blev hovedstolen stadig udbygget. Men når det er sagt, så skal det selvfølgelig også fastslås, at kristendommen ikke i sig selv har skabt noget som helst af disse ting. For evangeliet har ingen opskrift på samfundsindretning, det hører man jo tit. Men at kristendommen ikke har en opskrift på samfundsindretning, det har så den samfundsmæssige og kulturelle bivirkning, at den sætter mennesket frit i et i denne forstand afmytologiseret og sekulariseret rum i verden, styret af fornuften. Derfor så man frem til højmiddelalderen, at netop de steder, hvor man brugte allermest tid på bibellæsning, teologiske studier og kirkegang, det vil sige de kristne klostre, også var de steder, hvor man gjorde de nye opfindelser og eksperimenterede med rationalisering, bankvæsen osv. Af de afgørende opfindelser i klostrene mellem 800 og 1100 kan for eksempel nævnes hjulploven, den drejelige aksel. Det havde man faktisk overhovedet i Romerriget. Man skulle sådan trække vognen om hjørnerne, man kunne ikke engang dreje hjulene. Den drejelige aksel, seletøjet til heste, som mangedoblede landproduktionen, det flerdobbelte hesteforspand, hesteskoen, stigebøjlen, skorstenen. I Romerriget havde man ingen skorstene. Den slebne glasprisme, overløbsvandmøllen og stort set alt andet, hvor civilisation bygger på. Mange af disse opfindelser eksisterede også antydningsvist i Romerriget og i for eksempel Kina. Kina opfandt jo for eksempel også krudt og trykpresse. Men Romerriget og Kina var såvel åndeligt som politisk fanget i en totalitær spændetrøje, som gjorde samfundet ufleksibelt og ude af stand til at bruge sine opfindelser til noget nyttigt. Der findes som bekendt endda antikke forløbere for dampmaskinen, men det viser netop antikkens stivhed, at man ikke kunne se mulighederne i den. Kun kristendommen skabte muligheden for den blanding af teori og empirisk undersøgelse, som er naturvidenskabens og teknologiens nødvendige forudsætninger. Og kristendommen skabte ikke mindst kapitalismen. For første gang fik man i middelalderens klostre ideen om, at skabelsen af rigdom ligefrem kan være en gudvelbehagelig gerning. Jeg har ikke set dette ordentligt begrundet, heller ikke af Max Weber, men jeg tror, det kan gøres på cirka følgende måde. I naturen er kampen om rigdom et nulsumsspil. Det vil sige, at når en gazelle spiser græsset, så er der en anden gazelle, som ikke får noget at spise.
Når løven spiser, så dør zebraen. På denne måde er naturens orden et nulsumsspil. Alle kæmper om den samme lagkage. Og sådan har man også altid tidligere troet, det var blandt mennesker. Man har troet, at den enes rigdom er den andens fattigdom. Derfor har mange kristne også troet, at det at blive rig var i særlig grad syndigt. Men gennem teologien i middelalderens klostre indså man, at det ikke er tilfældet, for verden er ikke en lukket jernkugle. Ja, verden er en perforeret skal. Kampen om rigdom er ikke et nulsumsspil om den samme lagkage, for rationalisering, teknologi, specialisering og handel kan forøge den samlede velstand. For første gang i historien indser man, at den enes brød også kan blive den andens brød, i det selve kagen vokser. Det kan den, fordi mennesket ikke kun er et dyr, fordi tiden ikke er cirkulær, og fordi det ikke passer, at der intet nyt er under solen. For mennesket er skabt i Guds billede, siger de kristne, og har del i den guddommelige logos. Derfor kan mennesket i denne relative verden være skabende, være kreativ. Det er forudsætningen for kapitalismen, for naturvidenskaben, og i øvrigt også for al europæisk litteratur, malerkunst og musik. Mennesket som skaber. Mennesket kan ved egen kraft gøre kagen større, og når det er indset, ja, så kan man aldrig finde på at have et progressivt skattesystem. Så ved man, at det tværtimod er lovens vigtigste opgave at beskytte individets frihed og den private ejendomsret, især mod staten. Men sammenhængen mellem den kristne tro og økonomisk vækst er altså ikke ligefrem, men indirekte. Økonomisk vækst er kun en mulig frugt af nogle af kristendommens frugter, nemlig af blandt andet retssikkerhed for individet og åndelig og materiel frihed. Hvilket så også betyder, at alle mennesker skal regnes som skabt med lige værdi, og at alle kald i livet har samme værdighed og er omfattet af den samme arbejdsetik. Kristenheden er jo også den eneste civilisation, hvor arbejde betragtes som en dyd. En dyd, som kun... For at vækst skal kunne opretholdes, skal mennesket betragtes som et frit væsen. Omgivelserne skal se ham som fri og selvberoende, og han skal for eksempel være nogenlunde sikker på, at det han producerer i hovedsagen tilhører ham selv, og ikke hvert år bliver stjålet af andre. Det vil sige, at den kristne ophøjelse af enkeltindividet skal have ført til, at hans ejendomsret er ukrænkelig. Som Reagan siger det igen, freedom prospers when religion is vibrant and the rule of law under God is acknowledged. If we ever forget that we are one nation under God, then we will be a nation gone under. Det kunne jeg godt slutte med, men jeg vil slutte med et lidt andet citat, nemlig et citat fra Laurebøgerne. Hvis der findes sådan en liberal bibel, så er det jo Laurebøgerne, som nogle af jer sikkert ved. Og i den 7. af Laurebøgerne, der tager faren Charles familien med til byen på Amerikas uafhængighedsdag. Uafhængighedserklæringen bliver læst op, frihedsbudskabet i den bliver læst op, og faren så istemmer så med sangen, som nogle af jer kender, My country, 'tis of thee, sweet land of liberty, hvor man i sidste vers hører linjerne, Our fathers God to thee, author of liberty, to thee we sing. Sangen er altså en lovprisning af Gud som author of liberty, altså den, som gør fortællingen om mennesket til en fortælling om frihed. Og det hedder så videre i Laurebogen. Da sangen var forbi, begyndte tilhørskaren at spredes, men Laura blev stående ubevægeligt stille. En helt ny tanke var pludselig slået ned i hende. Uafhængighedserklæringen og sangen blev til et i hendes sind og fik hende til at tænke, Gud er Amerikas konge. Og så fortsat med, at ikke den engelske konge er Amerikas konge, men Gud er Amerikas konge, og derfor er vi frie. Det var det, der mentes med at være et frit menneske. Gud er vores fader, frihedens skaber. Således tænker Laura, og det har hverken hun eller Reagan fra fremmede. Det er tværtimod blevet formet i hendes og hendes samtidiges hjerter af 2000 års kristen virkningshistorie. Tak. Tusind tak, Claus. Meget, meget spændende. Ja, vi har omkring et kvarter tilbage, og jeg synes lige, at Henrik skal have lov til at kommentere. Men jeg vil først lige hurtigt sige, Jørgen Henrik, ja, at
Jeg vil selvfølgelig herfra ikke undlade nogensinde, når jeg er i Odense, lige at ringe og byde dig på en bajer. Det er klart. Værsgo. Tak. Jamen tak for de mange bemærkninger, og især der er måske to ting, jeg lige vil trække frem af det, som Jørgen Henrik Petersen sagde. Det var, altså, jeg indrømmer, at jeg ikke har givet særlig meget plads til Martensen, Hans Lassen Martensen, der var Københavns biskop, og var en konservativ figur, som du siger, men jeg gør jo alligevel lidt ud af, at han var i en polemik med D.G. Monrad, som var liberal, og det er jo så enhver læser vil vide, at det er måske nok mere i Monrads fodspor, jeg bevæger mig, og hans opgør med Martensen, hvor jo Monrad jo citerer Adam Smith og så videre. Martensen var jo hegelianer, det vil sige, og i virkeligheden en tidlig marxist, hvis jeg må sige det på den måde. Fordi det er jo egentlig, altså han taler jo egentlig meget positivt om socialismen, og hele den måde, han fremstiller det på, er egentlig nærmest en præ-marxistisk analyse af forholdene. Og når jeg ikke sådan har inddraget ham, så er det nok også, fordi jeg ikke egentlig mener, at han har så meget ret i det. Men han er en spændende person, helt afgjort. Det andet spørgsmål, der er jeg sådan lidt mere usikker, men jeg er jo ikke fagøkonom, og nu bliver det sagt af en, der er doktorfil og professor i økonomi, så derfor bevæger jeg mig selvfølgelig ud på glat is, men jeg mener jo, at spørgsmål om fattigdom og sociale forhold, det er jo ikke et kollektivt gode i den tekniske forstand af den måde, man bruger ordet på. Kollektivt gode, det er jo ting, som ikke kan produceres på det private marked. Det er jo det klassiske eksempel med fyrtårne og retsorden og så videre, hvor der er gratistproblemer. Men så vidt jeg ser, kan jo masser af de her sociale forhold jo sagtens organiseres markedsmæssigt. Så det er ikke et kollektivt gode i den forstand, man opererer med det. Eller det må jeg så spørge om, fordi jeg tør ikke påstå det. Og så vil jeg også så sige, hvis det så er det, så vil jeg så sige, at min figur fra Blæksprutten med hattedamerne er jo faktisk et fantastisk godt eksempel på, at man imødegår det, faktisk at man ved hjælp af ikke statstvang, men ved hjælp af god borgerlig moral, altså appel til godgørenheden, meget kraftig appel til godgørenhed, som man kunne se, hvor man jager mændene og jager pengene ud af mændenes lommer til understøttelse. Det er jo sådan set et forsøg på at imødegå gratistproblemet på en, hvad skal vi sige, ikke statslig måde, eller ikke tvangsmæssig måde, men på en frivillig måde. Og man kunne måske godt have fortsat i det spor, frem for at gå, hvad skal vi sige, gå den vej, og så gøre det rent statsligt. Der var flere ting, jeg godt kunne tænke mig at sige, men af hensyn til tid, og hvis andre også skal have mulighed for at spørge, så må vi hellere lade debatten fortsætte. Ja, men vi kan godt nå lidt, så jeg vil gå ud til salen. Jeg vil lige først, hvis jeg også lige må knytte en kommentar, Jørgen Henrik. Nu er der jo ikke tale om som du selv går opmærksom på, så er der jo ikke tale om en doktordisputat. Jeg opfatter bogen som en bog, der i virkeligheden er et klassisk eksempel på det, man kan kalde kritisk tænkning. Altså at man træder uden for normtænkningen her og nu og siger, kunne man forestille sig, at tingene kunne være anderledes. Og det gør Henrik ved at gå tilbage i tiden og se på, hvordan nogen tænkte dengang. Og for mig er det helt naturligt i et værk, der er kritisk tænkende, at man ikke bruger en masse plads på at beskrive det, der er normtænkningen og konsensustænkningen i dag. Men jeg er fuldstændig enig i, at hvis det var en Ph.D.-afhandling, så ville man jo få smæk for det, fordi det er den akademiske tradition, at man skal påvise, at man har læst og forstår alle synspunkterne omkring noget, før man overhovedet tænker en original tanke. Men netop derfor, jeg synes egentlig helt grundlæggende, at du begår den forbrydelse at kritisere en flæskesteg for ikke at være frikadeller. Altså man kan kritisere en flæskesteg for ikke at have sprøde svær, men man skal nok holde sig til at kritisere den inden for sin egen genre. Men det kan du have lov til at kommentere, hvis du vil. Vi går ud til salen. Spørgsmål, kommentarer? Ja, værsgo.